bedste tid her. Og altså mine 4, nummer 1 på ranglist. Fra A6 Lago, Ida Skov Kragh. Og altså A-finalen sendte afsted i damernes 100 meter brystsvømning. Ida Skov Kragh gik altså under A-kravstiden i formiddagens løb på de 100 meter brystsvømning. Og vi har måske også en, der kan komme rundt eller få stykker under her. Et B-krav, som hedder 1.09.67. Ja, A-finale. Ja, altså Ida, der har lagt sig klar til spidsen efter de første 50 meter. Vægte på 32 i formiddags. Altså næsten 16-delen hurtigere end i formiddagens. Indledende løb her til Ida. Juniorrekord fra A6 Lago, Ida Skov Kragh.